Hey, kameraet. Nina, kameraet optog ikke lige før. Hvad? Kameraet optog ikke lige før, da jeg sagde det der. Så nu så nu kom det bare lidt nærmest. Ja. Og, kan du ikke sige det, og så klippe det baglæns? Jo, det er det, vi gør. Ved du det, vi starter dagen godt ud i dag med at få løn fra, fra læreruddannelsen. Eller hvad fanden hedder det? Lærervikar, ting. Og så hvad hedder det, er Patreon lige sprunget i luften, så nu er vi nået et mål. 100, over 100 smack rubles i måneden. Det er for sindssygt. Og så var det så, min dans kom nu. Og så kommer dansen nu. Cue dansen. Signe, vi skal lige ned på et marked, der ligger herovre på, hvad det hedder? Ingerslevs plads. Og over købe lidt snacks. Snacks. Okay, kan ikke. Hvis jeg nu lige skubber dig i gang her. Ja, okay, ikke hurtigere. Kan den ikke køre? Det er så hårdt. jeg tror, Nina, jeg tror godt, du kan glemme det. Åh, min røv. Den er så fin. Ja, det er farligt at gå forbi her, når jeg ikke har fået morgenmad. Pizza 35 kroner. Pizza? 35? Stående inde i lejligheden. Du kan gerne inde i lejligheden. Man kan ikke spise dem her. Men de kan ikke, kan de ikke gro så store nok, eller hvad? Nej, de er heller ikke spise sig. Nå. Men det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Nej. Altså, vi skal kun have planter, hvis for man kan decoration. Spise det. For decoration. For decoration purpose. Only, do not consume. Hmm. Hvad fanden? Hvad fanden? Skal vi ikke have? En vi skal have noget. En bog koster en 10'er. Ej, så skal vi have så ikke. Ja, 3,25. Ej, det steg vi af. Nå, den kendte du godt. Åh, det var vist skrækkeligt. Ja. Det smager jo nærmest af ren pizza. Ja, det gør. Ej, ja. Mm. Så tag den her. Skal jeg prøve at smage den her? Han er lidt... Tak. Åh, nej. Åh, nej. Hvorfor gør vi det? Fordi vi godt kan lide det. Ja. Det er udfordret. Ej, den er helt blød. Wow! Åh, nej. Ja, og skrald på den der. Ja. Nina og jeg, vi blev lige trollet af en havemand. Eller en madman. En madman. Vi fik den stærkeste timian, man overhovedet kan få. Hvad så? Prøv at spise den her. Det er jo ren mojito. Chokolademynte. Det er jo ren mojito. Team Family. I skal gå ned på det her, hvis I i Aarhus skal I gå ned på det her marked, er det om onsdagen kun. Og lørdag. Onsdag og lørdag, og skal I købe det her. To fiskefrikadeller, og så en klat remoulade. Det smager for sindssygt, Nina. Hvordan smager det? Mm. Ja, du, så synes du skulle op til ham, den der gav sådan en god historie der. Jeg synes, jeg kun er færre. Nej, de er... Det er helt vildt, så meget de fokus der med urts. Ja, det var simpelthen da en givende tur. Fik købt lækker ost, som Nina hun ikke skal have noget af. Ja, den og så, er helt sikker. Og vi købte en tomatblande. For vores sidste sparepenge kom hen med de sidste øre, vi havde. Og rhabarber. Og rhabarber til din til kage. Ja. Så i kage og ost, og jeg skal hjem og have ristet råbrød nu med den her. Jeg har jo lige fået fri i dag, jo. Ja, det er en god dag i dag. Det er en ekstra god dag i dag. Og hvad hedder det? Derry, han kom lige på besøg, så fik vi lige set Monte Carlo, og så fik vi lige smagt på den der nye ost, vi har købt nede på det her marked, og den er... Hold kæft, den smager godt, men for satan, den lugter. Det er vildt. Så nu har jeg pakket den ind i papir, pakket den ind i, hvad hedder det, en pose, og puttet den ned i en Tupperware, og pakket Tupperwaren ind i en pose, og sat den ind i køleskabet. Så tror jeg, at det er sådan, jeg bedst løser det her, for at Nina ikke går fuldstændig amok, for at det bare stinker ost i lejligheden. Nå, Team Family, jeg har lige fået svar for den jobansøgning, som jeg gav, eller som jeg var ude til. Og ja, det er desværre ikke blevet valgt til at skulle lave movies for dem. De havde fundet en anden en. Men de sagde, at det havde ikke noget at gøre med kompetencer og sådan noget. De sagde, at det var jeg mere end kvalificeret til. Men ja, altså tough shit. Der er jo rigtig mange ombud, og der er rigtig mange, der er dygtige her i Aarhus. Og måske endnu dygtigere end mig. Endda jeg ved, der er nogen, der er meget dygtigere end mig. Så det er bare uheldigt. Så er du bare op på hesten, så er du ud og finde noget andet job. Se om der ikke er nogen andre firmaer, der laver noget i stil med dem,
det der be social, ikke? Men nu vil jeg jo cykle. Åh, Team Family. Kører rundt ude i Marcellesborgskoven lige nu. Jeg læste kommentaren fra i går af, og der var masser, der skrev, at herude er der virkelig mange fede stier, hvor man bare kan fyre igennem på sin mountainbike. Så det har jeg kørt ud for at finde, og har fundet lige en af dem. Og oh my god, det var adrenaline. Men det var, og det føltes bare som frihed. Altså, frihed, da man bare kom flyvende ned igennem skoven, op over små bakker og alt muligt. Oh my god, jeg der kører mountainbike og sådan noget, I ved ikke engang til 100% hvad jeg snakker om. Fordi fuck, det er adrenalin. Og det er bare det med, at man ved bare ikke. Okay, det kan være, at jeg har regnet det forkerte sving forkert, der kommer herhenne, og så fyrer jeg bare ind i træerne. Det er awesome. Kæft, det er awesome. Jeg oplever godt nok stadigvæk, at den trækker over min cykel nogle gange. Mega irriterende, fordi nu har jeg fået skiftet. Det er der interesseret nok. Jeg er piger, jeg har nok unsubscribed allerede nu, men hvad fanden. Få skiftet midterklingen her i sidste uge. Men alligevel, den bliver ved med at trække over her om bagpå. Fanden ikke, hvad det er. Det er sådan set lidt en smule problematisk, fordi når jeg sådan kommer blæsende ned ad bakkerne, og skal skifte gear, og jeg lige træder hårdt, og kæden den så flyver af. Jeg ved godt, der ikke er bagbremse på, men stadigvæk jeg går lidt i panik, skal jeg gerne indrømme, en lille bitte smule. Fordi jeg er heller ikke vant til, jeg er heller ikke 100% vant til at køre på de her udvendige gear her, så tager nok lige lidt tid sådan lige at vende sig til. Nej, jeg tror, jeg vil på den en gang til, prøve at køre den samme tur ned her, ind her i Marcellesborgskoven. Nu skal jeg lige op ad bakken her, så jeg er ikke så stejlet på kameraet, men for en mand med så dårlig kondi som jeg har, så er det rimelig tof. Desværre har jeg en lidt ærgerlig nyhed til jer. Jeg der var med på Patreon Google Hangout i går, ved så jeg godt hvad det er. Angående vores 24 timers livestream, så er jeg desværre nødt til at aflyse den. Jeg er ked af det, men vi har simpelthen ikke nogen games, vi gider at spille i 24 timer. Så det vil virke for påtaget og for påtvunget af mig og de andre drenge, hvis vi skulle sidde og underholde jer, og vi ikke havde lyst til det. Så det er ikke tit, jeg aflyser noget. Men desværre så er der bare ikke, der er lysten er der ikke til at lave det, desværre. Så team, jeg håber at I kommer over det og bare ser nogle af de andre 1000 streams, der er on thetwitch.tv. Jeg har fundet en solution til GoPro'en her på cyklen. I ved jo, jeg kører tit de her eBay bullshit ting her. Og på den nye cykel her, så det ikke rigtig ud som om, jeg kan mount den her, som jeg gjorde på den gamle. Så jeg prøver på sådan en eller anden sådan lidt fix løsning. Måske ikke helt det smarteste at gøre, men nu prøver vi. Og GoPros, de er heldigvis ikke, ikke kendt for at køre stykker. Hvad fanden det er? Det er som om, efter vi var ude og lave Adventure Time, at vloggingkameraet ikke stiller ordentligt skarpt på min face mere. Det er en af de klassiske børnesygdomme, som de her kameraer de får, efter man har brugt dem i et rimeligt stykke tid. Så begynder fokusen, den begynder at stoppe med at virke, og hvidbalancer og sådan noget der, det slet ikke indstiller sig særlig hurtigt, som det plejer at gøre. Vi skal sende ind, så det er jo nærmest 3. eller 4. gang, jeg sender det her kamera ind. Og så går der 14-20 dage, før jeg får den. Fucking pig. Lige kom ind ad døren. Det hedder med en god run, vi fik der. Og så bare ikke.
Jeg ved ikke, om der er nogen, der har lagt mærke til det, men jeg, der har Xbox 360, der er jo kommet sygt mange gratis spil og tilbud og sådan noget inde i Xbox-butikken. Og jeg har jo kun sådan en lille bitte harddisk på 20 GB, og det er jo nærmest to spil efterhånden. Så nu har jeg set en YouTube-tutorial her. Boom. Og nu er jeg ved at skifte min harddisk bare over i den her. Jeg har en 120 GB her. Jeg bare lige vil slide over i. Så pretty interesting, se om det her det virker. Okay Nina, jeg er måske lige hurtig nok med den der harddisk der. Nå, hvad så? Det virker ikke. Der er åbenbart kun der er nogle bestemte modeller, man skal bruge, før det virker. Og det er ikke det, jeg har brugt. Ja, det tænker jeg også. Nina, hun har lavet farsbrød med en lækker salat til. Det er delicious, Nina. Ja, I ved det allerede, men det her det er en af de fantastiske ting ved at bo sammen med Nina. Men er de til mig også nogle af dem? Hvis du er sød. Forresten, er der nogen af jer in the team family, som har haft eller har en gammel Xbox? I ved, en af de hvide gamle pissmaskiner, ligesom den her. Er der nogen af jer, der har sådan en, der måske har fået en red ring, der er gået i stykker, eller et eller andet, som, hvor der sidder en stor harddisk på, sådan en 120 eller 250 GB. Hvis nogen af jer, der har det, så skriv til mig inde på Facebook eller på Twitter i en besked, fordi så vil jeg helt vildt gerne købe den. Fordi der er kommet en hel masse nye gratis spil inde på Xbox 360-butikken. Hvad hedder det? World of Tanks og hvad ved jeg, alle mulige spil. Og jeg kan ikke rigtig installere det lige nu på Xboxen, fordi jeg kun har 20 GB. Og hvis jeg bare skal have et spil installeret som GTA eller et eller andet, så tager det næsten alt pladsen. Så hvad hedder det? Hvis der er nogen af jer, der ved et eller andet, let me know.